jo sige mere. Ja, jeg overlever det. Jeg overlever. Hvad laver du? Nå, nu er du ved at filme det der. Det ser faktisk ret fedt ud. Ja. Det er jo, så skal I bare have snart en Facebook hængende deroppe. Sådan hjemme. Så kører du. Så er der pege. Nå, du står ikke til en rigtig 80 kugle her. Så han, kan du lige rundt? Øjeblik. Ja, for satan. Nu skal jeg lige hernede. Ja. Prøv at se engang. Ja, det er smukt. Sviger i øjnene der. Ja, ryk lige en gang.